hjørne, fordi ja. Så... Jeg kan også brænde. Og jeg tager mig over, fordi de filer simpelthen sådan sammen, så ja. De skal lægges med det samme. Men de kommer med herover. Du rækker med hende. Ja, ja. Jeg har kørt herind i morges, de virker simpelthen så tungt, som om, at det bliver lidt, som der kommer skybrud. Mm. Jeg har sigt en sag, at jeg skal tørre ind til nættes tid. Ja. Det kan være, det kommer ned her. Ja. Jeg skal også lade knække. Ja.
Yeah.
Okay. Jo. Ja. Ja, okay. Mm-hmm.